Er du sindssyg, den er god, den her. Halvdelen af sådan en cheesecake her. Det er altså 24 gram protein og 260 kalorier. Den er kæmpe stor og mega lækker. Hvis du vil prøve flere af vores opskrifter, så følg med. Jeg starter ud med at komme 500 gram skyr i en skål. Så tager jeg 10 gram gelatinepulver og nogle sødtabs efter behov. Det blander jeg med ca. 100 ml varmt vand. Når det hele er opløst, så tilføjer jeg en ske skyr. Når det er blandet godt op, så hælder jeg det i den resterende skyr. Så blander vi igen. Når det er blandet helt op, så sætter jeg det lige til siden. Så tager jeg en skål og kommer 2 af de her kanelkiks i. Det skal bare forme sådan en bund i skålen. Så tager jeg min skyr og kommer lidt frossen mango, der lige har fået lov til at tørre op i. Det blander jeg endnu en gang. Så kommer jeg skyren oven i de knuste kiks. Så skal den bare på køl et par timer, og så er den klar. Så kan vi flytte den over på en tallerken. Så er den sgu klar. Lad os lige skære den op og se, hvordan den ser ud. Det er altså bare klasse det her. Det er lækkert. Skal vi lige smage den en gang?